Det var jo, isen var jo helt, helt ny. Der er ikke nogen, der har spillet på den, nu da vi startede vores træning. Så den var, hvad vi kalder tung, altså den var langsom. Så vi skulle virkelig have lidt, lidt afsat i benene for at komme, få dem ned i den anden ende. Det blev dog bedre og bedre, så jo længere vi kom ind i træning, og den kom hen og blev rigtig god VM-fart, som generelt er ret hurtigt. Så det skal vi lige vende os til. Det er lidt hurtigere, end vi plejer at spille på, så det kræver lidt tilvænning. Så forhåbentlig har vi helt styr på det i aften, og forhåbentlig kommer der ikke alt for mange slipser på farten. Men tyskerne er jo et enormt rutineret hold. Altså sidste sæson, der vandt de jo både EM og VM. De har så meget erfaring, som jo er vigtigt i curling. Men vi er yngre, aldersmæssigt, så gennemsnitligt i hvert fald. Og vi er på hjemmebane, og vi vil rigtig godt komme godt fra start. Så vi vil selvfølgelig gå ud og give alt, hvad vi har, for at forsøge at få den første sejr i hus. Ja, det var dejligt lige at mærke isen og se hallen og komme ud og komme lidt i gang. Det var godt. Der er fuldt hus i aften. Alt er udsolgt. De er begyndt at sælge ståbilletter. Og hvad kan vi så glæde os til? Forhåbentlig en rigtig god kamp. Jeg vil sige, at banerne ligger op til meget offensiv curling. Den svinger rigtig, rigtig meget, og det kan vi godt lide. Så forhåbentlig så bliver det en rigtig, rigtig spændende og god kamp. Offensiv curling, fortæl mig lidt, hvad betyder det? Det er bare, at man godt kan lide at spille med en masse sten. Man ligger ikke bare og spiller hinanden sten ud af huset. Vi kan godt lide, at der er lidt mere fint spil med indover, med nogle garder og nogle indlæg. Og lidt sjovere. Tak. Og så tager vi lige en gang til.